og velkommen til her på scenen, Trille Frodelund Lykke, erhvervspsykolog og partner i New Stories. Tak. Og velkommen til Mette Buch Christoffersen, som jo lige akkurat kommer fra Danske Bank, som vi også hørte om. D&I Lead hedder det på rigtig fint dansk. Ja. Mette, og lad os starte ved dig, fordi vi hørte jo lige før, at din chef, Frans Wolders, fortalte om, hvordan han har forsøgt at forankre arbejdet med neurodivergente, i hvert fald prioriteten af det helt oppe i toppen af organisationen. Og det er jo så dig, der har opgaven med at få tingene til at spille. Kan du ikke prøve til en start bare lige helt konkret at fortælle os, hvad er det, I har gjort i Danske Bank, sådan helt lavpraktisk og konkret i forhold til at skabe et arbejdsmarked, hvor der er plads til alle? Jeg tror, det er vigtigt at understrege, at der er jo ikke nogen mennesker, der er ens. Så helt konkrete, specifikke initiativer og processer og linjer kan man ikke altid lave, men jeg tror også, det er vigtigt at understrege, at vi ansætter jo ikke folk, fordi det er synd for dem. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lyst til at blive ansat, fordi at det er synd for dem, og de kan kun lidt, og vi må lige gøre et eller andet. Jeg tror, det er vigtigt at prøve at have fokus på, hvad er det, folk er rigtig gode til, og så prøve faktisk at have fokus på det, i stedet for at prøve at få folk til at gøre noget, de er knap så gode til, inklusive mig selv også. Det tror jeg er gældende for, om du er neurotypisk eller neurodivergent. Men helt konkret, hvad vi så har gjort her, så er det jo, at vi jo, tror jeg vi har lige lanceret en ny strategi, og i den her strategi har vi også en stor investering i tech, og alle, jeg tror, store virksomheder og mindre virksomheder ved også, hvor svært det er faktisk at tiltrække tech-talenter. Så vi prøver også at være lidt kreative og tænke, hvordan kan vi måske faktisk tiltrække helt exceptionelt dygtige tech-talenter til vores organisation, i stedet for at tænke på, at nu skal vi ansætte nogen, fordi det er synd for dem. Så det gør vi, alignet med, hvad det er for nogle kompetencer, vi skal bruge, og så matcher vi dem sammen med Carsten og Mille, og finder nogle virkelig dygtige mennesker, som vi har brug for til at hjælpe os med de ambitioner, som vi har. Ja. Og så forsøger vi at ansætte dem, og jeg tror, det hele det kommer egentlig ned på, at det handler om, at man skal have autentisk, emotionel ledelse. Og det tror jeg, vi kigger i en generation, der udover om du er neurotypisk eller divergent, der kræver af os. Så det går ret meget hånd i hånd. Så selvfølgelig, ring til Carsten, det er ligesom udgangspunktet. Når man så har gjort det, så ved jeg også, I har også lavet en masse ting. I blandt andet har et community i Danske Bank, hvor man sådan set også kan hjælpe hinanden og få ledelseshjælp, hvis man er pårørende til neurodivergent. Men det skaber vel også en awareness i virksomheden på det spørgsmål her. Jamen, jeg tror også, som Frans også nævnte, så det er bare at putte opmærksomhed på ting, skaber jo i første omgang faktisk også en movement generelt. Og det er jo også det, vi kan se. Vi har taler om det i vores, inde i banken og i virksomheder med kollegaer, og vi tør at tale om, at vi har ikke løst alle udfordringer, men vi er i en proces med det. Så vi har både et community for alle vores ledere, som der har medarbejdere fra specialisterne, som vi har inde som konsulenter i første omgang, men så har vi jo også dertil, når vi så siger, at vi har været 21.000 medarbejdere, også rigtig mange andre medarbejdere, hvor der er ledere, der står i samme udfordringer. Så vi har simpelthen skabt et community for ledere, hvor vi har helt dedikeret ledelsestræning til at lære at forstå, hvad er neurodiversitet, have nogle dilemmaøvelser i at forstå, hvor er det for nogle biases, vi opnår, altså hvad er det, vi ser i de her strukturer, hvad for nogle strukturelle udfordringer vi har, og så har vi etableret et community for medarbejdere, der er neurodivergente, og det er jo et vidt spektrum for, hvad man synes, man er og ikke er, og jeg tror ikke, diagnoser behøver at være det. Det er ligesom, hvis du bare tænker og arbejder anderledes og har brug for nogle andre mennesker, man kan tale med om det, og det går fra, at de sidder og snakker om, hvordan man vasker hænder mest optimalt på det nye hovedkontor, eller hvad I snakker om, hvordan man hurtigst kommer igennem kantinen, eller at man har en udfordring med, hvordan vi trækker en Jira-task igennem en opgave. Altså, Trille, du har jo virksomheder som kunder, som gerne vil i gang med det her arbejde. Hvad giver de udtryk for, når de taler med dig? Hvor synes de, det er svært, eller hvor der hurdler? Jamen, mange af de ledere, jeg møder, de giver udtryk for, at de er i tvivl. De er i tvivl om, hvordan de gør det rigtigt. De er i tvivl om, hvad det er, de neurodivergente medarbejdere har brug for, hvordan man skaber et godt arbejdsmiljø. Og så er mange af dem egentlig også i tvivl om det her med at give forskellige arbejdsvilkår kambulerer sådan lidt med det, jeg kalder rettighedskulturen. Altså det her med, får vi noget utilfredshed, nogle følelser af uretfærdighed i arbejdsfællesskaberne.
Altså kollegerne imellem? Ja, kollegerne imellem. Ja. Altså for eksempel, når vi taler hybridarbejde, er der så, jeg ser jo et kæmpe potentiale i, at det her med at kunne arbejde mere hjemmefra, faktisk kan give nogle neurodivergente medarbejdere et bedre arbejdsliv og et bedre arbejdsmiljø. Men straks så strander den i sådan en rettighedsdebat om, skal vi så alle sammen have 2 dage om ugen? I stedet for at sige, kan det her faktisk være en vej til, at vores kolleger kan trives, at vi kan skabe nogle mere fleksible arbejdsmiljøer. Og også få kigget på, at mennesker skal ledes forskelligt. Uanset om vi er neurodivergente eller neurotypiske, så kan man faktisk sige, at det handler om sådan det, vi i gamle dage kaldte situationsbestemt ledelse. Og så i stedet sige, at der er brug for personbestemt ledelse. Ja. Og det bliver jo, altså som Mette også nævnte, det bliver måske også et vilkår fremover, fordi vi har en generation, der kommer og stiller nogle helt andre krav til ledelse og krav til deres egne arbejdsvilkår. Men man kan sige, Trille, det med covid var jo ikke godt for særlig meget, men det var jo godt forstået på den måde, at vi var en lang række medarbejdere, som egentlig blev lidt klare på, hvordan trives vi godt? Ja. Trives vi godt med at arbejde med andre mennesker? Trives vi godt med at arbejde hjemme? Så der er jo nogle skridt ind i den der verden, som måske blev taget, og nogle diskussioner, der blev taget, også i forhold til noget ledelsesansvar, som måske kunne gøre livet lidt nemmere for neurodivergente. Ja, det var i hvert fald mit håb. Jeg skrev sammen med nogle kolleger en bog, der hed Hybrid ledelse på det tidspunkt. Ja. Og det var vores håb, at det her det kunne være en bølge ind i at skabe et mere inkluderende arbejdsmarked. Men jeg synes desværre, at vi rullede mange gode erfaringer lidt for hurtigt tilbage igen, og strandede i nogle rettighedsdiskussioner, som handlede om, hvordan får vi arbejdsmarkedspolitikkerne til at matche det her. Så der er noget at være opmærksom på der. Absolut. Ja. Jeg ved, I Danske Bank arbejder med åbne kontorlandskaber, free seating osv. Det passer måske ikke altid super godt sammen med nogen, der har brug for mere ro omkring sig. Hvordan tager I de hensyn til dem, der har brug for en anden type arbejdsplads, sådan helt lavpraktisk? Som man tager hensyn til alle medarbejdere, om du er det ene eller det andet, så tror jeg, at det handler om den måde, vi også har vores ledelsestræning, at vi arbejder med den her måde, man er responsiv versus reactive i dine følelser og din forståelse af dine oplevelser. Det er også, når du har en medarbejder og kigger på en enkelt medarbejder, hvis der er en, der har et behov for at sidde et bestemt sted op ad en væg, så skaber man den mulighed, fordi så har man en åben snak om det også med sine kollegaer. Jeg tror, at man skal være et relativt dårligt menneske, som hører og siger, jeg har ikke lyst til, at du skal have det godt, når du er på arbejde, så derfor vil jeg gerne have, at du sidder her. Så jeg tror, det handler om at være åben og nysgerrig og faktisk skabe en kultur, hvor man har tillid til at ture og tale om de ting, i stedet for, at jeg tror, vi er lidt bange for nogle gange at tale lidt for meget om det, eller spørge, her har du et behov her, det tror jeg ikke helt, jeg kan opfylde. Men vi skal bare lige tænke på, at vi kigger ind i en ny generation, altså hvor generation Z, altså jeg har lavet en ny undersøgelse, at 50% af den generation identificerer sig selv som neurodivergent. Om de så er det eller ej, så tror jeg, at det her det kalder på en strukturændring i den måde, vores samfund er sat op på. I måden, man laver skoler på, uddannelser på, arbejder på for den sags skyld. Og så kan det godt være, at vi har nogle rammer for, hvordan man skal. Jeg tror bare, de finder ud af at komme rundt om det. Ja. Så der tror jeg i hvert fald, en måde, vi laver ledelsestræning, prøver vi at være lidt mere upfront på at prøve at træne den emotionelle intelligens i, hvordan man leder, og ikke så meget fokus på den her SME-tekniske ledelse. Ja, Trille, er du enig i det her med, at de her generationer kommer altså også til at udfordre lederne på en anden måde? Det gør de, fordi de kommer ud med et helt andet sprog, de kommer ud med et helt andet mindset, og de kommer også ud med en forståelse af, hvad det er, at det er okay, at mine klassekammerater, mine studiekammerater, har nogle andre behov, end jeg har. Og det forventer jeg faktisk, at der bliver taget hånd om. Det forventer jeg, at der er en åbenhed omkring. Og de kommer også ud med et behov for at aftabuisere hele det her felt. Så vi har jo også nogle ledere, som skal i gear rundt omkring i forhold til at kunne tale åbent. Og også huske på, at der er jo også masser af ledere, der Men hvad er de nervøse for? Altså, hvad fornemmer du? Man kan også formulere det på en anden måde. Hvordan når man frem til et punkt, hvor det er et aktiv i ansættelsessamtalen at sige, jeg har den her diagnose, det giver mig de her styrker. Ja. Men det forudsætter også, at jeg skal have nogle arbejdsvilkår, som er herover. Ja. For det ville jo være vidunderligt, hvis vi kunne nå dertil. Jamen, det forudsætter jo et paradigmeskift i arbejdsgivernes måde at tænke det her på. For det forudsætter jo også en masse af de her gode historier, som jeg heldigvis synes bliver delt her i dag, og i mange andre sammenhænge, som handler om højt kompetente mennesker, masser af potentiale, masser af solstrålehistorier om mennesker, som bliver mødt på nye måder, og lige pludselig får åbnet op for det potentiale, de rent faktisk har for at performe og trives i arbejdslivet, i stedet for at ryge ind i langtidssygemeldinger og langtidsbelastning. Ja. Så den snak skal åbnes, og den skal bare tages igen og igen. Og det er derfor, jeg synes, det er så fantastisk. Vi har en dronning siddende her i dag. Altså, der er der opmærksomhed fra højeste hold. Ja.
Men er det også jeres erfaringer, at I faktisk får nogle medarbejdere, som er ekstremt loyale og glade for at finde en arbejdsplads, hvor de passer ind? Og det giver jo selvfølgelig også en positiv afsætning på den indsats, man leverer. Jeg tror i hvert fald, det jeg kan se, der sker en movement lige nu også. Altså det kan man også se, der er så meget fokus på det bare her i april måned, også med det her event. Men jeg tror, at det jeg oplever i hvert fald er, at jo mere åbent vi er og ærlige omkring os, og sige sådan, at det her, det er også en læringsproces for os, at prøve at invitere folk ind til at være sådan, lad os lige være nysgerrige sammen på, hvad er det for nogle strukturer, der ikke er måske helt ideelle, og hvad kan vi gøre anderledes. Men det gør jo bare, at der faktisk er nogle kollegaer, der så ringer til mig og siger sådan, ved du med det, jeg har faktisk lyst til at være med nu. Nu tør jeg godt sige, at jeg er autist. Og sådan, fedt, det var da dejligt. Kom med ind, og lad os prøve at skabe det her sammen, og skabe nogle guidelines, og sige sådan, hvad har du egentlig behov for, at en leder ved eller forstår? Ja. Altså at prøve, altså vi har jo både selvfølgelig toppen, vi sørger for, at når vi har det prioriteret, og så, ja, du skal jo bare have folk til at drive det sådan. Det er prioriteret, der er funding, men hvis du faktisk skaber en helt autentisk, og du faktisk gerne vil, så er det ikke rocket science. Altså, det handler om autentisk ledelse, som jeg ser det. Så når svisken er på disken, så er det faktisk også nemmere at lede, altså, det er da meget få nemmere. et indblik i, hvad det er meget nemmere, hvis man ved, hvor man har folk, og hvordan folk har det, så er det meget nemmere at vide, hvor man skal hen. Men jeg tror også, det er jo et paradigmeskift i, hvordan vi har ledelse, og altså, har lyst til at lede folk. Men vi er bare nødt til at forstå, at mennesker er jo ikke bare neurotypisk, eller neurodivergent, eller en mand eller kvinde. Vi er jo en stor kompleksitet, og hvis vi ikke tør at kigge på den, og faktisk anerkende den, og arbejde med den, og faktisk få noget effektivt ud af det, så kan vi ikke få det potentiale ud af de mennesker, vi gerne vil. Så det er det, vi i hvert fald aspirerer imod. Ja, og jeg tænker også, altså bare det at skabe et godt arbejdsmiljø for neurodivergente, det er jo de samme faktorer, som skaber et godt arbejdsmiljø for alle. Ja, og det er vigtigt at holde fast i. Det var også det her, der sagde fra starten. Der er meget store potentialer for alle typer af medarbejdere, og det er jo ikke alle, der sådan har en eller anden diagnose klistret på sig, men derfor kan man godt have svært ved at passe ind alligevel i dele af sit arbejdsliv. Mette og Trille, tak for jeres arbejde, og tak fordi I ville være med. Selv tak.